venner, kom nu venner, jeg vil høre jer skrig. Der er i mine bukser. Den pige har nogle seriøse ærn i sin bukser. Der er i mine bukser. Sig mig, hvorfor hopper du sådan? E.I.M.B. ærn i min buks. Det er ikke en rotte og ikke en and. E.I.M.B. ærn i min buks. E.I.D.I.M.I.B. Vi kører en stil, som alle vil se. Kom herover og se mig fyr den af. E-I-M-B. Du er så kold som 4 liter is. E-I-M-B, æren i min buks. Alle er med os i dagens avis. E-I-M-B, æren i min buks. Du skulle både have penge og en pris. E-I-M-B, æren i min buks. Jeg har en mor, som bor i Paris. Hun kan ikke se mig. Æren i min buks. Kom herover og se mig fyr den af. E-I-M-B. Kom herover og se mig fyr den af. E-I-M-B. Wow, hun havde rent faktisk æren i sine bukser. Der blev vi bøffet.